Ja. Så er vi i Valpsund igen, da. Med udsigten. Jeg elsker det her sted. Det er så flot. Åh ja, og livsbekræftende. Super flot. Og det gør den selv. Ja. Det er godt mere sommer på den her, end der er udenfor ind. Så kan man jo have en til at sidde sådan her. Ja. Giv stille. Ja. Nå, holder jeg lige på instrumenten, men så skulle den jo sidde sådan. Men du kan godt se, den regulerer en lille smule, så. Ja, ja. Så optager den noget, det hedder 60p eller sådan noget. Hernede. Nå nej, det er længere uge. Det er rigtigt. Nu er det meget længere uge. Some of your guests. Kan du gætte, hvor vi kører? Kan du gætte det? Kan du gætte det? Kan du gætte det? Oha! Så er det... Det er en modlys. Nå, det er den der, som tror jeg også skulle sætte på gang her. Det er lys. Jamen, det gør han også nu. Du er vågen så meget, og hvad er det? Jo. Skiben, de skal snart i vandet igen nu. Eller hvad hedder det? Ja, skib. Hvad hedder sådan noget? Sejlbåden. Ja, ja. Ja. Ja, bare mande, hva'? Ja, ja. Stil, hva'? Lige holde 5 minutter og drikke en soda. Hvad laver de derovre? Man skal have en busstativ, hvis det er sådan, man skal zoome, eller så ryster det helt tungt. Ja.